Da jeg første gang producerede en onboard-video, en køretur i den nye Mazda CX-3, der foregik det på vejene omkring Barcelona i Spanien. Dengang der havde man kun benzinmotorer, Skyactiv benzinmotorer i programmet. Nu er der kommet en ny dieselmotor, og den vil jeg gerne demonstrere. Vi er stadigvæk tæt ved vandet, som vi kan se, så er der nogle mennesker her, der formentlig har været ude og lige døbe tæerne i Kattegat. I alle tilfælde, så er det danske landeveje, det handler om nu. Og ude i motorrummet ligger der altså nu en dieselmotor. Det er også en Skyactiv motor, det vil sige, at den er optimeret, sådan at jeg kan køre 25 km på en liter dieselolie. Den yder 105 hestekræfter, og det er jo i øvrigt ikke så forfærdeligt forskelligt fra den 120 hestes Skyactiv benzinmotor, som Mazda også har på programmet. Men der er en meget stor forskel, når man kører med sådan en motor her som denne her, fordi den har en turbolader, nemlig fleksibiliteten. Normalt så er jeg mere begejstret for benzinmotorer, end jeg er for dieselmotorer, men her der ligger jeg faktisk og vipper. Nu skal I opleve, hvordan det er i praksis. En del trafik er der på vejen i øjeblikket, men jeg tror, vi lige kan smutte ud her. Sådan en dieselmaster, den er nemlig beregnet til at køre de lange ture. Som for eksempel her. En ferietur måske, et eller andet sted med at køre rigtig mange kilometer, fordi den kører så langt på literen. Den kører faktisk så langt på literen, så i Danmark, der er ejerafgiften stort set den samme på sådan en 105 hestes diesel, som den er på en tilsvarende 120 hestes Skyactiv benzinmotor. Men når man kører med den her dieselmotor, læg mærke til, hvor utrolig lydsvag den er. Nu virker det, som om der er nogen, der skal dreje måske. Kan jeg vise jer fleksibiliteten i motoren? Jeg kan i hvert fald komme meget hurtigt op til ham, der er foran. Simpelthen fordi den yder et drejningsmoment på 270 Nm allerede ved omkring 1600-1700 motoromdrejning i minuttet, og det holder den altså temmelig lang tid. Den har en flad omdrejningskurve, og det er altså med til at gøre, at man har en meget fleksibel motor, og altså dermed også en meget behagelig køreoplevelse. Nu er der ovenikøbet sådan med denne her Mazda, fordi den har topudstyret, at den har en adaptiv cruise controller. Den kan vi da godt lige slutte til nu her, hvor de kører lidt langsommere derude på vejen, end man faktisk må. Så lige nu har vi altså adaptiv cruise control, og jeg bør vel egentlig sætte den op, så vi kan køre de der cirka 80 km i timen, som vi gerne må. Og jeg flytter foden. Og bilen, den kommer altså op i fart. Og når jeg så nærmer mig den bil, som kører her foran, nu kører de sådan lidt langsommere igen, så sætter bilen automatisk farten ned. Og det fungerer altså med en sådan præcision, så det er forbilledeligt. Det er en rigtig, rigtig fin adaptiv cruise control, Mazda de har sat på den her CX-3. Og i kombination med dieselmotoren, så har man altså en perfekt bil til at køre en langtur, også i det danske sommerlandskab.